Mit navn er Mads Bang Simonsen, og jeg er en af 4 SSP-konsulenter i Frederikshavn Kommune. Sammen med det øvrige SSP-samarbejde arbejder vi for, at alle kan opholde sig trygt i det offentlige rum. For når vejret er dejligt som nu, mødes unge ofte på offentlige steder for at nyde deres sociale fællesskaber. Det kan fx foregå her på Palmestranden i Frederikshavn. I nogle tilfælde har det skabt utryghed og meget affald og meget larm, og det er ubehageligt for de andre brugere af de offentlige steder. Nordjyllands Politi opfordrer alle forældre med børn i aldersgruppen 13-18 om at få en samtale med dem, så de kan få en acceptabel adfærd i det offentlige rum. Vi har i SSP lavet 6 gode råd, I som forældre kan benytte jer af. Kan de være hos jer? Overvej, om de unge mennesker er til kan være hos jer eller hos andre forældre, i stedet for at hænge ud i det offentlige rum. Vær nysgerrig. Spørg ind til, hvad de unge mennesker har af planer om, hvor de skal være. Og måske, hvis I har mulighed for det, kig forbi og se, hvad de laver. Vær opmærksom. Tal med de unge mennesker om, at de skal være opmærksom på, om der er andre, der bruger det offentlige rum. Mange kan blive utrygge, hvis der er mange unge mennesker, som støjer. Overhold regler. Tal med de unge mennesker om at overholde gængse regler, som f.eks. affaldshåndtering og larm. Og snak med de unge mennesker, om de kan skrue lidt ned for alkoholforbruget. Tal med de andre forældre. Tal også gerne i forældregruppen om der er noget, I kan gøre i fællesskab for at understøtte de unges adfærd i det offentlige. Kontakt SSP. Oplever I uhensigtsmæssig adfærd for de unge mennesker, eller har I bekymringer, er I altid meget velkommen til at kontakte SSP. Har I spørgsmål eller bekymringer, er I velkommen til at kontakte os. I kan finde vores kontaktoplysninger på SSP's hjemmeside.